fordi de glemte en tromle lige under. Derfor var vores opmærksomhed lige et helt andet sted, det skulle være. Men nu er det, hvor det skal og bør være, nemlig de 5 bedste i denne MB-sprinting. Og vinder i dag, det bliver altså fra Norge, Karianne Samal med La Quattro. Den hedder 52,47 sekunder. Andenpladsen i 52,49 sekunder, altså 200 dele efter. Der er det danske Stine Katø Jacobsen og Argus. Tredjepladsen, der skal vi en tur til Helena Eva Plak med Unity. Og vi skal til fjerdepladsen, der skal vi til Quinta og Louise Høj. Og femtepladsen, Rosine Bølsen her til præmieoverrækkelsen Surprise og Lise Dalsgaard Hansen. Det var line-up, det var de 5 bedste. Dem her skal vi ikke lige starte tilbage, give dem en varm hånd på vej ud. 2 omgange er der selvfølgelig til vinderen her. Tak for i aften. Vi tager altså lige som alvor, så når skal vi lige have en ekstra runde.